I denne video skal vi beskæftige os med et af de vigtigste apparater, vi har i laboratoriet. Oscilloskopet. Oscilloskopet er det her apparat, der er kendetegnet ved en stor sektion med knapper på højre side, hvor vi kan indstille det, en skærm i venstre side og fire input, som sidder her umiddelbart under sektionen med knapperne. Oscilloskopet er i virkeligheden et avanceret voltmeter. Hvor det traditionelle voltmeter giver mulighed for, at vi måler en talværdi for en konstant spænding, så består oscilloskopets skærm af to akser, nemlig en vandret akse, som er en tidsakse, og en lodret akse, som er en spændingsakse. Så vi kan altså ikke bare måle en talværdi for spændingen, men vi kan se, hvordan spændingen ændrer sig efterhånden, som tiden går. Når vi skal anvende oscilloskopet, skal vi bruge en probe. En probe ser sådan her ud. Og vi har en sort ledning, der er vores minus, og så har vi en spids på proben, der skal forbindes til plus på vores øvelsesopstilling. For at få spidsen til at komme til syne, trækker vi hætten baglæns, og vi kan nu tydeligt se spidsen. Den anden ende af proben består af en connector, som vi forbinder til oscilloskopet. Vi kan se, at der sidder en gul farve umiddelbart bag ved connectoren, og den gule farve kan vi se passer til input nummer 1 på oscilloskopet. På den måde får vi den gule farve til at hænge sammen fra proben til indgangen, og kurven, der kommer frem på skærmen, vil ligeledes fremstå i gult. Vi sætter nu proben på indgangen, og vi er klar til at bruge oscilloskopet. Den anden ende, som vi skulle forbinde til øvelsesopstillingen, vil vi i begyndelsen af denne video ikke forbinde til en opstilling, men nøjes med at bruge en indbygget testmulighed, som oscilloskopet giver os. Det er sådan, at oscilloskopet her til venstre for indgangene er forsynet med nogle små klemmer, og inde bag ved dem sidder der en testgenerator. Vi skal bruge klemmen, der sidder længst til venstre som plus, og vi skal bruge den mellemste klemme som minus. Vi tager derfor og forbinder minusledningen til den mellemste klemme og sætter plus på klemmen længst til venstre. Signalet skulle nu være forbundet til oscilloskopet. Det første vi skal gøre, er at få tændt for den indgang vi har valgt. Det er indgang nummer 1, så jeg trykker på knappen der hedder 1 i sektionen ovenfor. Og vi kan se, at der nu fremkommer en gul streg på oscilloskopets skærm. Umiddelbart kan vi ikke se, at der er noget signal. Men det handler om, at vi skal vælge at se det udsnit af virkeligheden, der er relevant for os. Vi skal have skaleret tidsaksen, så den passer med det signal, vi kigger på, så vi ser en passende del af aksen, og vi skal have skaleret spændingsaksen, så der på skærmen er plads til de spændinger, som vores signal indeholder. En nem måde at indstille oscilloskopet på, det er at bede apparatet om selv at undersøge, om der er et signal. Det går ofte godt, men ikke altid. Men nu prøver vi. Hvis man beder apparatet om at indstille sig selv, skal vi bruge knappen, der hedder Autoscale, og som sidder heroppe i sektionen i øverste højre hjørne. Jeg trykker nu på knappen og ser, hvad der sker. Og i det her tilfælde, der gik det godt. Vi kan se, at oscilloskopet har fundet et firkantet signal, og vi ser tydeligt kurveformen her på skærmen. Hvis vi skulle have indstillet oscilloskopet manuelt, så havde det været nyttigt, hvis vi på forhånd havde vidst, cirka hvilken frekvens signalet har, for det har noget med skaleringen på tidsaksen at gøre, og vi havde vidst, hvor stort signalet var, således vi kunne have skaleret y-aksen på en fornuftig måde. Før vi kan stole på målingerne, skal vi være sikre på, at vi har indstillet alting korrekt. Før tændte vi for kanal nummer 1, men vi skal lige være sikre på, at oscilloskopet rent faktisk ved, at vi har sat en probe på indgang nummer 1, og hvad det er for en slags. Vi trykker derfor på knappen med et-tallet endnu en gang, og så kigger vi, hvad der sker i det underpunkt, der hedder probe. Og hvis jeg går herind, kan jeg nu se, at der står 1-1 herover ud for proben. 1-1, det betyder altså, at det signal, som vi putter ind, at det har præcis den størrelse, som oscilloskopet tror, det har. Nu er det sådan, at de prober, vi har i laboratoriet her, de faktisk ikke er 1-1 prober, men de ganger med 10. Det skal vi have fortalt oscilloskopet, så vi er nødt til at justere den her indstilling, før vi kan stole på skaleringen. Så hvis jeg nu trykker på knappen
her hvor der står probe, så kan vi se, at vi kan indstille probeforholdet. Når jeg skal indstille en talværdi i de her undermenupunkter, så skal jeg bruge det lille grå felt, som jeg har her. Der er en knap, jeg kan dreje på, så jeg kan ændre værdien, og hvis jeg trykker på enden af knappen, så svarer det til, at jeg taster enter, altså at jeg ibrugtager den værdi, jeg har valgt. Og da det er en 10-1 probe, vi har, så skal jeg blive ved med at dreje på knappen, til der står 10-1 over i feltet. Der var 2, 5, og der har vi 10, og jeg taster enter, og værdien er hermed taget i brug. Så nu kan jeg altså stole på den skalering, der er på oscilloskopets skærm. Skaleringen på begge akser kan man se helt op i toppen af skærmen. Der er nogle ganske små tal heroppe ud for hver af de fire indgange, og ud for den højre side herover, der står der en tidsangivelse. Ser vi på den gule indgang, så står der 500, og så står der millivolt skråstreg. Skråstregen ved vi fra fysik, at den betyder per, og i det her tilfælde betyder det altså 500 millivolt per tern. Så hvis jeg vil vide, hvor stort signalet er fra bunden og op til toppen, så skal jeg altså tælle, hvor mange tern der er. Der er 1, 2, 3, 4 og 5. Og jeg ved, at hver tern er 500 millivolt hver. Det vil sige, at jeg har sammenlagt 5 gange 500 millivolt. Det er 2500 millivolt eller 2,5 volt. Og tilsvarende, hvis jeg kigger herover i højre side, så står der 200, så står der mikrosekunder per tern. Og det er skaleringen på x-aksen. Så hvis jeg vil vide, hvor lang en periode af signalet varer, så tæller jeg igen tern 1, 2 og en halv, hvor signalet er lavt. 1, 2 og en halv, hvor signalet er højt. Vi har sammenlagt 5 tern. 5 tern gange 200 mikrosekunder, det giver 1000 mikrosekunder eller 1 millisekund. Hvis jeg manuelt skal indstille oscilloskopet, så er det nemt at gøre. Det er sådan, at hver indgang har tilknyttet sit eget sæt skaleringsknapper på spændingsaksen, og vi kan for eksempel se, at jeg kan gøre signalet mindre ved at dreje knappen imod venstre. Nu kan vi se, at skaleringen er 1 volt per tern, og vi kan se, at nu er signalet kun 2,5 tern højt, men det svarer jo stadigvæk til de 2,5 volt, som signalet er fra bund til top. Jeg kan også give mig til at skalere signalet på tidsaksen. Jeg kan for eksempel ændre skaleringen, således at jeg nu har 500 mikrosekunder per tern, og vi kan se, at vi har stadigvæk en periodetid, der er nu det 1-2 tern. 2 gange 500 mikrosekunder, det er selvfølgelig stadig 1000 af mikrosekunder. Så opgaven, når vi skal skalere, er altså at give signalet en fornuftig størrelse, så vi kan aflæse de ting, der er interessante for os. Det kunne være spænding, periodetid, frekvens, eller hvad vi nu bliver bedt om at måle.